Torpedobådseskadren indgår, hvor torpedobåde er Søløven og Vildemos-klassen. Et antal tank- og forsyningsskibe samt en mobil base på land. Torpedobåden er flådens hurtige skibe. Med en besætning på 25 mand kombineret med stor fart og kraftig armering af missiler, torpedoer og kanoner, er skibene velegnede til bistiksoperationer. Fra skjul under land, i en fjord eller bugt, kan skibene hurtigt, men også kortvarigt, skabe en stærk koncentration i søforsvaret mod fjendtlige skibe. Det vil altså store krigsskibe, såvel som transport- og landgangsfartøjer. Men hurtigheden og slagkraften er opnået på bekostning af aktionsradius og udholdenhed i søen. Derfor har torpedobådseskadren også en række tankskib og en mobil base, der kan støtte skibene med forsyninger, brændstof og ammunition. 9 8 7 6 Afsikret. Torpedoskud. Vil du vide mere om søværnet og flådens skibe, kan du henvende dig til FOV, Forsvarets Oplysning og Velfærdstjeneste. Undervandsbådseskadren indgår, hvor ubåde er delfinen og narvalen-klassen, samt frømandskorpset, der er en enhed med specielt trænet frivilligt personel. Ubådene er søværnets vågne øje langt fremme som et vigtigt element i det fremskudte forsvar. Ubådene kan i neddykket tilstand langt bedre end skibe, der sejler på overfladen, opholde sig i og operere tæt på eller i et fjendtligt domineret område. Ubådene kan derved yde et fremskudt forsvar, og ved deres tilstedeværelse tvinge en fjende til at iværksætte store og styrkekrævende forsvarsforanstaltninger. 2 og 3 åben. Kom til 12 meter. Tæt i top. Luk i bund. Tæt i meter. Tæt i meter. Og pænding alle veje? Ja, pænding alle veje. 100 fra fort til agter. 100 fra fort til agter. Ubådenes hovedvåben er torpedoer. Et kraftigt virkende våben, der kan være afgørende for udfaldet af en kampsituation på søen. Et hvilket som helst skib, der træffes af en torpedo, vil helt eller delvis være sat ud af spillet. Afsikre! Affyr! Vil du vide mere om søværnet og flådens skibe, kan du henvende dig til FOV, Forsvarets Oplysnings- og Velfærdstjeneste. Skibseskadren indgår minelæggere af Falster og Lindrummen-klassen og 8 minestrygere af Sund-klassen. Minelæggernes egentlige våben er miner. Her er en af de store minelæggere ved at tage miner ombord.
Minelæggeren her er af Falsterklassen og har en besætning på ca. 100 mand. Den har til opgave at lægge selvvirkende minefelter, dels som led i invasionsforsvaret, dels til spærring og gennemsejling af vores farvande. Men udover at forhindre en angriber i at besejle vores farvande, er det nok så vigtigt at gøre det muligt for vores egne styrker, for allierede orlovs- og handelsskibe at kunne nå frem til vores havne for at fremme forsvarsindsatsen og bringe forsyninger frem til befolkningen. Derfor har minestrygerne, eller minehunterne, til opgave at holde de vigtigste ruter, her specielt forbindelse mellem landsdelene, fri for fjendtlige miner. Når vi ved, hvor vanskeligt det er at besejle vores sunder og bælter under normale forhold, er det klart, at minevåbnet er et vigtigt led i vores søforsvar. Anvendelsen af netop minevåbnet indgår der også i de politiske og militære overvejelser på et meget tidligt tidspunkt i en krisesituation. Og nu interval mellem hver mine til 10 sekunder, 30 sekunder mellem hver mine. Vil du vide mere om søværnet og flådens skibe, kan du henvende dig til FOV, Forsvarets Oplysnings- og Velfærdstjeneste.